Er du studerende og mangler du en studiebolig, eller savner du et lille fristed med en god historie, så har jeg et lille trick til dig. Hunden tror, vi skal lege. Har et stort nummer til dig. Okay, det fungerer ikke. Jeg vil egentlig bare gerne sige, ja, som Henrik også siger, at der er en cirkusvogn til salg på DBA. Hej. Goddag, Lotte. Goddag. Nå, det er din cirkusvogn. Ja. Hvor er den fin. Jeg er glad for den. Ja, den er rigtig dejlig. Skal vi lige starte med at få slået fast, er det her en ægte cirkusvogn, eller er det en, der leger at være det? Det er en ægte cirkusvogn. Det er en cirkusarenavogn, og det står stadigvæk på stænklapperne. Hvorfor tænkte du ikke, at jeg skal da lige have en cirkusvogn? Det var faktisk fordi, at jeg havde nogle penge på kontoen. Så jeg bare levede lidt i sus og dus, og pludselig så tænkte jeg, at nu skal jeg have et sted at bo. Så var det, at jeg købte denne her, fordi jeg så den og tænkte, det var den oplagte mulighed for at gøre noget andet. Så du er ikke til den normale måde at bo på? Nej. Og vinduerne, er det tænker jeg mere sådan en båd? Eller hvad? Er det ikke båd, der er rundt? Jo. Men den her, den er godt nok grim, hva'? Den er totalt grim, men det er, hvis man kigger på den ikke, lidt fra, så ligner det jo nok et ansigt. Nå, ja, det er da rigtigt. Men den er super god. Til gengæld, det er en del af den moderne komfort, der lige er flyttet ind her. Det her luksuslivet kommer ind. Ja. Det er aircon'en. Det er aircon'en. Ja. De der vinduer, de er for søde. Ja. Ej, hvor ser det sødt ud. Der er lige nogle ting, der skal laves, hvis du skal køre med den. Den skal synes. Og så skal den have ordnet bremserne. Og så kan den sagtens. På den måde er det jo et helt køretøj også. Det er den også. Den kan så mange ting på en måde. Ja. Ved du, hvem der har boet i den? Altså sådan, det er en mandskab. Er det cirkusdirektøren, eller? Det er nej, desværre. Hvilket niveau det, er vi i? Det er vi helt nede i bunden. Lotte, du må gerne prøve at sælge din Ja, men det er, jeg vil sige, hvordan kommer det der cirkus op at stå? Det er ikke cirkusdirektøren, der stiller det op. Det er rigtigt. Det er arbejdspigerne, der gør det. Det er arbejdspigerne, og de har boet, det er daglejere, der har boet her. Det er dem, der bor. Og det er dem, der laver det hårde arbejde. Skal vi lige gå ind og kigge på den så? Ja. Ja, så velkommen. Ja. Og så det her, det er noget, du har lavet til, ikke? Det er ikke noget, du følger med, eller hvad? Nej, ja, tag det bare, men det er pilråden. Det er råden. Ja, men man kan godt stå på det. Hold da op. Ej, hvor er her flot. Det her skab er da det er mega sødt. Det er dit. Køb på den blå avis. Og så er der køleskab. Ja. Og følger det egentlig med vognen? Ja. Altså. Og skabet også? Ja. Min paraply kan også følge med. Okay. Ej, gud, hvor er det fint. Og det er jo et kæmpe toilet i forhold til. Altså, det her er jo større end Københavnerbadeværelset. Det er der mange, der har sagt. Det er jo totalt luksus. Hvad for en skal man så bruge? Altså, det er jo totalt overflød. Du regner jo bare ned. Ja. Så hvis du lige skal spule nogle bestemte steder, kan du lave punktspuling. Okay. Om det der er et lækkert, stort badeværelse. Der er jo faktisk kun 25 kvadratmeter her. I hele gamlevognen? Ja. Eller, ja. Cirkusvognen. Okay. Men så fordi der er så højt til loftet, giver det masser af rum. Og så det der med, at man kan sætte ting deroppe i kasser og sådan noget. Ja, det er jo også smart. Ja. Det her det er så den sociale ende, køkkenalrummet. Mm. Ja. Hvor vil man, er der så ikke plads til en sofa her? Eller hvad? Jule, for fanden. Hvordan, skal man have en sofa her? Man skal ikke have en sofa her. Nej, det er minimalisme. Så bruger man bare det her. Så bruger man bare trinet til at sidde. Og så hygger man. Okay. Nå, skal vi lige se det sidste rum? Ja. Det må så være det, der sådan traditionelt vis er soveværelse, ikke? Jo, jeg har taget min seng ud, ikke? Ja, fordi det her det er mere til dine dukke, tænker jeg. Eller noget eller andet. Men der kan godt stå en hel seng herinde. Sagtens. Jeg havde en dobbeltseng. Og varmen er også i orden, og det er nemt at koble til både afløb og vand. Det er bare så rart. Den ligger jo her på en campingplads, så du er også en campist i. Det er også en campingvogn på en eller anden måde, ikke? Ja, ty. Okay, så man må ikke sige, at det er en campingvogn. Det, der er forskel eller hvad? Ja, kommer også folk, der siger, hey, det der er en mega stor campingvogn. Det der siger, nej, det er ikke en campingvogn. Det er faktisk en cirkusvogn. Cirkusvogn, det er lige stadiet over, mener jeg. Som du også så, altså, den er mere et hus, ikke? Ja. Campingvognen, den er sådan type produceret. Men ligesom når man køber en husbåd, Lotte, så kan du købe båden, men du skal jo egentlig også have en bådplads til den. Så hvis man nu køber din cirkusvogn, kan man så også købe pladsen, som den ligesom står på? Ja, man kan leje pladsen. Så bliver man en del af en campingplads jo her. Ja. Og vi står jo ikke på en hvilken som helst campingplads. Altså, vi står faktisk lidt på en kendis campingplads, Lotte. Ja. Vil du selv sige, hvor vi er? Ja, vi er på Corona Camping. Ja, den har været på tv, og nu er navnet særlig aktuelt. Det er jo også sjovt at spørge, fordi det har jo været en nudist campingplads. Nej, er der også en storbåd? Nej da. Okay. Nej.
Og det er også sjovt, fordi at man kan jo virkelig campere på forskellige måder. Ikke? Altså ja. Det der, det ligner jo sommerhusområdet. Ja. Altså sådan pænt og ordentligt. Og så herover en med masser af personlighed også, og tingene, der har sit liv. Man skulle tro, det var to forskellige campingpladser. Når man har sådan en cirkusvogn, så tænker jeg også, altså har du prøvet, at vognen forpligter, at der er nogen, der banker på og siger, giv et nummer, eller hvad kan du? Nej, men jeg giver gerne et nummer. Mine damer og herrer, lad mig præsentere cirkushunden Flicka! Danse! Ja, du. Lykkelig! Tada! Er det et trick, du har lært ind efter det, fordi du tænker, jeg må have et eller andet optræde med? Ja. Hvad? Ja. Ja, okay. Jeg er lidt klovn, når jeg er med mig altid. Det er klovn. Ej, det elsker jeg, det udtryk. Det kunne jeg godt have sagt. Ej, hvor sjovt. Nå, men Lotte, hvad har du sat vognen til salg for? 227.000. Okay. Og jeg har også skrevet, ved hurtig handel er jeg klar til at gå ned i pris. Og hvad er det så, man får, hvis man køber den her vogn? Så får man en bolig, som du kan bruge til nærmest hvad som helst. Ja, du kan have det som studiebolig, du kan have kolonihavehus, man kunne lave en café, ishus, du kan have det som skrivested, ja, du kan have det som campingvogn. Nej, altså det er jo kun fantasien, der sætter grænser i forhold til sådan et projekt her. Det er det nemlig, så jeg tænker også, der må være en del køber til det, men i hvert fald held og lykke med salget, og tak fordi du har været så imødekommende. Ja.